Tine Rasmussen, du er netop spillet dig i finalen her ved Danmarksmesterskaberne. I første sæt var der lidt problemer mod Anne-Marie Pedersen. Hvorfor var der det? Jamen, jeg synes ikke lige, at jeg ramte mit niveau og lavede en del fejl. Samtidig til hendes credit, så synes jeg, hun spiller en rigtig, rigtig god kamp. Og jeg spiller noget af det bedste, jeg har set hende spille, så også en credit til hende. Men heldigvis, så synes jeg, at jeg fandt det frem til sidst. Ja, hvad fandt du frem? Du vandt overbevisende i anden sæt. Hvad gjorde du bedre der? Jamen altså, jeg fik lidt mere højde på mine ting. Anne-Marie er ligesom mig selv en høj spiller og er god til at bryde boldene. Og det var helt klart det, der gjorde forskellen. Jeg fik hende helt på baglinjen, og så angreb hun en lille smule for tidligt. I morgen venter så Camilla Sørensen. Hvad er hun for en type spiller at møde? Jamen, hun har jo en del lavere og presser også en masse, løber en fornuftig rundt på banen, men er også angrebsivig og satser på at komme med frem til nettet. Så det er, om ikke andet, så 20 cm forskel, men Camilla spiller meget, meget det samme, som jeg også gør. Og du er måske stævnets største favorit til en guldmedalje. Kan du mærke presset? Ja, det kan jeg selvfølgelig godt. Det er, jeg skal hele tiden have i mente, at jeg spiller for mig selv, og det er okay at tabe sæt. Det er okay også at tabe kampe til andre danskere. Det er ude i verden, det gælder for mig. Men det er klart, altså, jeg kan godt mærke på forventningerne. Vi får se, om du indfrier dem i morgen. Held og lykke med det.